Ja, glaub ich schon. Ja, det må de ikke op i halsen mere. Der må de ikke møde så tidligt. Der må de først møde klokken 7. Ja. Altså dengang min kammerat, det han var skraldemand første gang, der startede han også klokken 4 om morgenen, tror jeg. Og så var han altid hjemme klokken 7. Der havde han fri. Der passede det med, at der havde han kørt det, han skulle. Det gad jeg kraftedeme gerne. Og så bare få løn, som om at du kraftedeme kører lastbil i 60 timer om ugen, ikke? Perfekt, mand. Og det har jeg kraftedeme også problemer med, men jeg kan sgu ikke holde til det med kroppen. Jeg kan ikke riste fra, for helvede. Jeg har holdt det om og ristet. Altså, nu skal jeg lade være brugt. Bønder. Ej, bare brokker. Ja, lige ved det. Nej, det er bare brokker. Ja, der er måske lidt jord. Magnum. Kan trække mere? Det var derfor, jeg lige havde den der kvarte plan med, at du måske lige kunne læse den her, og så kunne vi lige køre en solo derude med stort beton. Men det er der bestemt. Jeg vil så komme tilbage og så lige få læset op til det sidste til et træk mere. Altså, så har vi læset hængeren, og så er det kun lige hurtigt at læse hvad hedder det, forvognen? At du styrer. Du styrer, Wagner. Jamen, det er ikke rent, det derude. Nej, der er alt muligt mærkeligt spændende i. Og også derfor, altså, så Jesper han siger, kan jeg ikke bare tage det der? Det kan du godt, det er bare ikke rent. Og der er kun en halv træk, så hvis han alligevel ikke kan komme ind, så bliver det bare irriterende at skulle... Så kører han kun med et halvt træk. Jo, så havde han fået noget med, men... Men det gad han ikke, kun køre med et halvt træk. Men det kan jeg godt forstå. Skal du bare have en mere? Og selvom klokken er 7 om morgenen. Altså det gør jeg ikke, vil jeg så sige. Eller jo, det selvfølgelig gør jeg det. Men jeg har altså altid arbejdet, fordi jeg elsker at arbejde. Fordi at når jeg har et job, så er jeg også rigtig glad for det. Ellers så har jeg ikke det job. Ja, i folkeskolen. Ja,
gang. Så helvede. Yep. Jeg vil gerne sige, at han skal til DMG. Ja. Nej. Den danske megaguffer, Sille. Det er sådan noget kvinde noget. Ja. DM i guffer. Så kommer der jo den der lille gangbro. Det er nok den, han mener. Ja. Oh. Det er sgu da, fordi du er ved at køre din slingerlygte ind i jorden derovre. Hvad fanden laver du? Ja, faktisk. Det kunne jeg se. Den bevæger sig sådan jævnt meget, faktisk. Læser blandet. Nej, det blev vi ikke enige om. Det sagde du selv. Så nu får du blandet, så kører du bare et træk. Og når du så kommer tilbage, så tror jeg måske, jeg kan lave et træk stort beton til dig. Ud til Noreco. Bare der, hvor det er tættest. Hvor kører han? Ej, det er en wow. Det er også det, vi altid har gjort, det var, når vi har kørt i Virum. Ja, det kommer selvfølgelig også lidt an på, hvad enden af Virum og hvordan og hvorledes. Ja. Det har du måske. Præcis. Så skal man også have mere løn og alt muligt, hvis man selv skal til at tænke, ikke? Har du 6 akser? 52, ikke? Hvorfor ikke 52? Nå, for helvede, den der var. Den er altså ikke god. Ja, det er da lige meget, den skal jo ikke ligge øverst. Mads, hvad må man veje med 5 aksler? 48, ikke? Det var fordi, jeg havde en ophalerkæring, jeg kørte for DSV og en 4-aks. Nå nej, det var... Ja, det var fordi, jeg kørte med en 2-akset ophalerkære og en 3-akset forvogn. Ja, der kunne jeg heller ikke helt finde ud af, hvad fanden man må veje. Når man er vant til at køre med 7 aksler. Åh.
år. Ved brandstation. Skal du lige holde kvarter nu så, eller hvad? Nej. Du er ikke for tæt på, du kan komme tættere endnu. Bare kom. Ja, tak. Det er fint nu. Og ja, nu ramte du så også lige graveren. Er du klar?
at slå på speederen. Vagner! Der troede jeg skulle lige, at det skulle... Ja, han troede sgu også lige, at det skulle gå ud over din bagsmæk der. Nå da. Nej, hun kører bare og prøver at fange biler. Så er det sgu nok dem. Ikke så meget, det er derfor, jeg ikke er så god til at synge. Jeg skal sgu nok ikke ligge derfra. Åh, det er jo værd at være så sart, man. Du skal jo bare træde på speederen, så sker der ikke dig noget. Hvor langt frem skal det læses? Skal jeg også læse noget bagpå, eller hvordan ser det ud med det? Hvordan ser det ud med det? Skal vi også læse noget foran, eller skal det bare hele bagpå? Tip. Det havde jeg lige glemt. Nå. Så det skal den. Så prøver vi lige at se, om vi kan bygge et eller andet her. Det lyder ikke så rart. Jeg tager lige den her vagn, så pas lige på. Du er så den eneste, der har sagt, at han er fin at med. Den kan ikke være det, jeg tror. Vi kommer herned. Det kan den ikke. Har du ikke taget den før? Nej, du får bare lige én klods her. Okay, det var en halv stor. Hvor meget er ikke ret meget? 8 ton? Så meget? Eller lidt? Ja. Hvad vil du gerne spørge om? Ak, så kan du godt lige få den her. Holder du ikke pause? Jo! Ja, du får lige den her lille bitte her. Den passer lige der, så ser det pænt ud. Men ligger den godt, den der, når du skal tippe? Skal jeg ikke lige flytte på den? Den ligger bedre der, tror jeg. Ej, jeg ved det godt, men jeg skulle lige flytte den anden. Det er lækkert, det der, hva'? Nå da. Nej, så ser det ikke pænt ud op i lader. Det skal jo også... Nej, det skal jo pynte, hva'? Det skal være sådan, så når folk de kører ud i byen og ser dig komme kørende med det der, så skal der bare skrige, det der, det er Kasper. Der er læset dem. Det kan jeg se herfra. Og sådan skal det være. 100p, det der, det er ham den gode. Så for helvede.
over. Ja, det tror jeg så, der vil jeg jo så lige sige, som du lige generaliserede for, det tror jeg også bare en kvinde ting. Desværre. Hold for helvede væk, man. Åh, undskyld, der var længere ned, jeg lige havde regnet. Uha, vi skal bare ud og spænde på. Ja, så du har holdt et kvarter. Så man kan sige, ellers så skal vi holde en halv time et eller andet sted. Ude ved madboden. Ej, hvor ærgerligt, hva'? Ej, det mener du ikke, Wagner. For helvede! Jeg sagde til dig, vi skulle gøre det tidligere! Du er lidt en pikspiller ved øre nogle gange, du er. Åh, kan den godt ligge der? Var det ikke meget godt lagt? Det er perfekt! Og så tager vi lige den her og flytter den. Og så tager vi lige den her. Og den er tung, tung. Nå ja, den knækkede. Og det var perfekt. Der er jeg også engang med. Ej, hvor er det altså dejligt med den her grab. Den bare holder det her store beton, selvom jeg ikke holder tryk på. Okay, det er spændende. Tænk, at den egentlig kan holde til sådan noget arbejde, sådan en grab her, man. Ja, gravkoen graver med sin grab. Det gør den overhovedet ikke. Graver sgu da ikke med en grab. Det er jo en eller anden... Prøv at høre, det er en københavner, der har lavet den der. For der er heller ikke noget, der hedder en gravko. Ja. Godt, Wagner. Du har lært det. Ja. Bare kald det... Bare kald det en... hvad fanden, nu mistede jeg den selv lige. Hvad fanden, jeg vil sige? Det var et gravjern. Det siger de over i Jylland. Jeg tror sgu lige at sætte mig ind i at grave jern, så skal jeg sætte mig her i nogle nagte. Ikke mere gravko, Sille. Ikke mere gravko til dig. Nå, det bliver Wagner, der graver i aften, det kan jeg godt sige dig. Det skylder du. Åh, det var lige før, den røg ved siden af mig. Nej, det var også rigtigt. Det kan jeg godt høre nu, når jeg lytter efter. Det er bare søg musik i min øre. Hvad laver du? Nå, jeg skulle også til at sige, prøv at holde stille en gang. Du skal sgu ikke køre endnu. Prøv at se. Du skal næsten lige se, hvor sindssygt det er. Det passede præcis med det her antal store klodser, hva'? Ja, nu er jeg ikke lige færdig endnu, men bare lige vent. Det gør det. Og det gjorde det også på hængeren. Ja, jeg har jo regnet det ud. Jeg har jo siddet og talt, hvad vægtfylden er på det her beton her. Ja, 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 lige præcis. Okay, så blev det lige lovligt gangster-rap, det der, Sille. Ja, ja. Gangster-rap. Hvorfor kan jeg ikke få den der med? Ej, hvor irriterende den der. Nej, det ved jeg godt, Wagner. Nu skal du lige slappe lidt af. Det var god musik, det der. Det kan jeg godt lide. Du fandme pæn, du er. Jeg hører, du har fundet en anden. Det fandme fejt, det er. Kan du ikke lige køre en meter frem? Hvad? Det var da ikke min skyld! For helvede! Det er bare jo.
ikke så. Du har heller ikke prøvet her. Nej. Ikke rigtigt. Vesko, vesko. Jeg kan til gengæld godt lide det her ude, ikke? Når man holder så højt her og graver rokker. Og kan læse op i kassen. Det er så meget fedt. Det kan jeg godt lide. Problemet er bare, at det ligger så langt ude på grunden her, og der er noget frygteligt. Så tager det herfra og kører det hernede. Eller hvor nu det er henne. Hvor er det henne? Jeg vidste ikke lige, hvor Besko ligger. Der er aldrig rigtig handlet, faktisk. Det er varmt og god til, kan jeg sige det. Til at kaste med det, hvor varmt er. Synes du ikke? Altså sådan at kaste rigtigt inden for kassen og det hele. Er det ikke sindssygt? Det er ikke meget, der er fløjen ved siden af, hva'? Du har stadig ikke orden de der skærme der. Nå, nej, det er heller ikke regnet nu. Det var ikke det, du sagde den anden dag. Ligger det, der skulle nok også flyve der endnu. Du er faldet lidt af på det der bilvask der, hva'? Er du ikke? Nå? Ja. En gang. Ja. Lige. Ja, det passer perfekt. Så. Ah, Wagner. Ja, men prøv så bare lige at høre, hvad jeg siger. Det er sådan lige snær nok, at du kan have det på en forvognskasse, vil jeg sige. Men ellers så skal vi jo bare gøre, ligesom altså, som jeg sagde der, så må du komme tilbage efter at læse mere, og så må du bare tage forvognen ind og læse det sidste heroppe. Ikke? Jeg tror, det er lort, jeg fast. Jeg tager lige den flise her, så må du... Jamen, jeg har lige to små ledninger her. Jeg lige skal prøve at se, om jeg lige kan gøre noget med. Det kunne jeg. Kør bare. Ja, tak. Næh, det sagde jeg også til. Nå, det lugter af penge, mand.
Der er penge i lortet, og lort i pengene, mand. Er der slakker her, eller hvad, Magner? Så bliver det bare mandag morgen, kan jeg sige det. Altså, det mener jeg. Fordi så kan du køre slakker og jord. Og jeg skal også først være ude på den nye sag mandag. På et eller andet tidspunkt mandag har jeg kommet til at love. Sådan cirka. Jeg vil sige, at han har også selv sine kampe. Jeg har nogle gange, dengang jeg selv kørte, blevet nødt til at koble på og flytte hængeren. For at kunne komme til, det er bare irriterende, mand. Hold kæft, hvor går der meget tid med det. Der er da ikke noget mere irriterende i hele verden end det. Og det skulle da lige være, at ens kone løb med en eller anden ung mand. Men ellers ikke det. Det ved jeg ikke, om I har prøvet, men det er ret irriterende. Altså, jeg har heller ikke... Nej, jeg har heller ikke prøvet det, men altså, jeg ved, eller har hørt, eller tror, det er ret irriterende. Ja, så det skulle ved at være inde. Nu mangler der kun lige de fliser, der ligger under pladerne her. Og den smule beton der, og så er der en lille smule op stadigvæk ved huset. Så der kommer en lastbil nu her om lidt. Skal lige bakke igennem det pladerhul her, så må vi se, om det ikke kan blive fikset. Så jo, spændende. Og så er det bare videre snart.